Velkommen til den runde planet. Jeg er Emma, det er Magnus, og vi vil filme efterskoleelever og deres adfærd, når vi sidder i en bus i mange timer. Mange timer. Ja. Det der sker, det er, at når de sidder i en bus, så bliver de trætte. De får det dårligt. Og det er simpelthen derfor, de lægger sig til at sove. Og der har vi så lige et sjældent fænomen. Der er en, der lige er stået op. Det er meget sjældent. Jeg er så glad for at se det her. To, der godt kan lide hinanden. Er de kærester? Det kan godt være. Og her har vi så bussens alfahande, Marco. Han har hans smarte briller på og er klar til en tur på charterferie i England. Hvad er det for en kanonkugle? Hvad er sådan her? Wow, jeg kan næsten ikke nå til billeder af det her. Prøv lige at tage billedet her, det er helt vildt. Vi skal gå tur i morgen aften. Her skal vi gå tur i morgen aften, håber vi. Langs Themsen. Jeg skal sygt meget gå tur her i morgen. Prøv lige at se det krigsskib ude til venstre. Ja, prøv lige at se den bygning. Første kuppel, og det blev færdigt i 1700. Det er blanding af nyt og gammelt. Og det er så lillebror til George Washington. Jeg kan slet ikke vælge, hvad for nogle tilværdigheder jeg skal se. Og noget her til højre kan se en mand på en hest.
against the window. I need you to look terrified. This is scary. Seriously, stop smiling. Dementors are no laughing matter. Looks like they're going away. That was close. You leave your hand on the glass. Take a closer look outside. Are they gone? Filmer du det? Ja, ja. Det er virkelig, virkelig godt. Altså, det er det bedste museum, man overhovedet kan tage til, hvis man altså skal på museum. Altså, jeg er en stor Harry Potter-fan, så det er helt fantastisk. Det er den her model, de bruger, hvis de skal filme hele Hogwarts. Fordi at den kostskole, der ligner Hogwarts, den ser ikke helt rigtig ud i forhold til forskellige ting og detaljer. Jeg kan jo se, i hvilke film den er blevet brugt, og hvordan. Her der ser vi et sted, hvor alle har deres egen tryllestav. Kom så, ja, sving. Hvad skal du have? Voldemort! Emily, du skal bo på værelse 40. Nej. 30. There were some riots in 1981. It started with one small incident, and then lots of bad things happened. People were killed, buildings were set alight. Vi sejler! Hvad har vi i baggrunden? Liverpool! England! Ja! England! Den der store bygning der, hvad er det for en? Der er en stor bygning. Den store bygning der, hvad er det? Det står med bor i. Okay. Ja. Hej Anne. Nå, hvad er det bedste, I har lavet indtil nu? I Liverpool? Nej, bare hele turen. Så musical? Ja, den var fed. Ja, vi skal det. Do you hear the people singing a song of angry men? It is the music of the people who will not be slaves again. When the beating of your hearts
is a life about to start with tomorrow. Altså, er det det? Okay. Okay, hvad er det for en stor bygning derovre med den blå stribe? Ja. Okay. Det er en fabrik, som fabrikerer blå vande, sådan nogle floder. Og de er meget kendt for blandt andet at lave de 7 drager, der findes i Kina. Og det er 7 floder. Okay. Hvad er det så for et ur, vi ser deroppe? Det er Big Ben, vi ser her. Er det Big Ben? Ja. Jo, så disse bygninger derovre, de er bare træt. De er ikke fyldt med noget. De er lavet som en lokkemad for nye form for terror mod terrorister, så de kan spille deres liv på det. Der sker ingenting. De er lavet af plastik, folie og knofedt. Ligesom på Sjælland. Altså, Sofie, jeg fatter ikke noget af det der. Jeg tror, det er fordi, at han er sjællander. Nu stop! Jeg fik ham! Jeg fældede monsteret! Det er hårdt at være ungmedarbejder. Nu kom Gertrud tilfældigvis ind i billedet igen. Du er den lille! Vi vil gerne lige fortælle en joke. Vi har opfundet en joke. Vi synes selv, den er meget god. Og vi forestiller os, at når vi engang får nogen, der kan arbejde for os, altså vi bliver direktører. Og direktører eller sådan noget, så kan vi sige til en af dem, hvilken vej er det her? Så siger de op. Så siger vi, du sagde op! Du har lige sagt op. Hallo, Storartet. Ved du, hvem det er? Ved du, hvem det er? Ham der fra højre. Det er speaker. Han er speaker nu, han har fået. Ja, det gør nemlig. En gammel landsholdsspiller. Han blev stor, kraftig mand de sidste år der. Han er også stadig kraftig. Ja, det er nemlig. Har vi fået øje på nogle fodboldspillere, vi kender? Ja. Nå. Okay. Hvad har vi så her? Har I fundet pokalen? Ja. Okay. Der er ikke på et kys. Ellers tak. Jeg siger, har du fundet noget godt? Noget Liverpool, så alt er godt fra Liverpool. Og så var det, når de knækkede, og så skal man sætte det for det ene øje. Man kan ikke sætte for det andet øje. Nemlig. Liverpool, despite the great success, have always tried to keep everything basic. Hello, what's the plan for today, Shubi? Hello, Shubi, what's going to do? What are we going to do? Hello, Shubi. Shubi, you better give some instructions. Hello, everyone. Hello? Yep. Oi, Agar! Way, come back, Agar. Daniel Agar, come up. Oh! He touched the sign. Har du fundet et rigtigt sted at sidde? Ja. Hvorfor? Fordi han er den bedste jo. Nej, det er han ikke. Han er virkelig god. Han er god? Okay. Han skruer nogle sindssygt mål. Hvad siger du? Han skruer nogle gode mål. Ja, og hvad med dig, Agnete? Har du fundet det rigtige sted? Med Markovic. Jeg ved ikke, hvem det er. Og Lambert. Okay, Oli. Oli Lambert. Og next, Balotelli. This is watches. How are you going to trust each other on the pitch? Excellent. Don't forget to touch the sign. Kan du nå det? Jeg kan ikke nå det. Hun kan ikke nå det. Løft hende op. Det var altså svært nok for Emma kunne ikke. Kyst. Må man kysse? Ja, du kan komme op. Excuse me, don't do that. Excuse me. Oh, sorry. Sige nogle toner, det er en søger. Ja, og den er jysk, at vi er med.
Glædelig jul. Hvad filmer Jon? Jeg må ikke sige, at jeg er nødt til Sjovere. Tobias. Johannes Vigilius. Er du seriøs? Er du seriøs? Hvor ser det? Tag selfie med dem. Det var rigtig vildt.